Det vi har her, det er vores Samsung Galaxy S3 skins. Det vi starter med at gøre, det er at vi sætter ned i bunden. Bare pejlemærket der omkring opladerstikket. Så sørger vi for, at den sidder fuldstændig omkring kamera og flashlighter, mikrofon, højtaler. Så løsner vi lige igen for at få den til at sidde 100% lige. Sådan der. Og så kører vi på langs siderne, men undgår at klister hjørnerne på, da de skal varmes for at sidde 100%. Så vi trækker bare ned omkring siderne, top og bund, og undgår hjørnerne. Og så bruger vi en føntør lige til at varme omkring hjørnerne. Som I kan se, så er det meget vigtigt, at man kører ned igennem midten af hjørnet og trækker ud til siderne. Og så det gør vi på alle fire hjørner. Så, og så det hjørne. Og så har vi det sidste hjørne, hvor vi gør det samme. Og så er det monteret hele vejen rundt, så det følger kanten. Ganske simpelt.